Kør den nu. Ja. Hvad skulle vi synge? Filmer du? Ja. Hvad skal vi synge? Syng en, I kan synge så. Juletræet. Nej, det er jorden. Det har altid været så smukt. Ja, okay. Så synger I jorden lidt. Dejlig er jorden, Jeg får så svindt. prægtig er Guds himmel, skøn er sjælenes pilgrimssang. Gennem de farver, riger på jorden, går vi til paradis med sang. Tider skal komme, tider skal henrulle, slægt skal følge slægters gang. Aldrig forstumme tonen fra himlen i sjælens glade pilgrimssang. Englene sang den først for markens hyrder, skøn for sjæl til sjæl der lyd. Fred over jorden, menneske fryd dig, og ser en evig frelser.